Når mobning kan få fuld fart i sådan en gymnasiesammenhæng, så kan det handle om, at det også er det at starte som ung menneske sådan et sted, det også handler om at finde sig selv, hvem er man. Og så kigger man måske efter nogen, man tænker faktisk har fundet sig selv. Og det er en meget god viden at give de lidt ældre gymnasieelever, at hov, der er nogen, der vil kigge på jer. I er en form for pionerer, I er en form for trendsetter, I er nogle af dem, man kigger på. Hvad har I på at tøje? Hvordan er jeres attitude? Hvordan er jeres handlemåde? Hvordan er jeres måde at være i gymnasiet på? Og det bliver kopieret. Så det, som der mangler, det er, synes jeg faktisk, at inddrage de ældre gymnasieelever i den retorik, i den kultur. Her er jo ikke nogen, man kan diktere på måder, som man vil gøre med yngre børn. Det synes jeg egentlig heller ikke, man skal gøre. Jeg synes, det er dialogen og den demokratiske proces, men også det at give ansvar og sige til tredje G'erne, nu starter nogle første G'er. Vi ved, at om deres gymnasietid bliver en succes for dem socialt, blandt andet handler om jer. Så hvad kan det betyde? Med den viden, du nu har, hvor vigtige I lidt ældre faktisk er, og meget måske meget vigtigere, end I egentlig tænker over, hvad kunne det så betyde for den måde, du skal tage imod ind? Altså, hvad kunne dine idéer være? Ikke? Altså simpelthen, at man drager dem ind i den der viden om den der betydning, men at man også giver dem ansvaret.